Det her, det er en ren Tinder kontaktannonce. Jeg leder efter en mand. Det kunne også godt være en dame, men jeg tror, det er en mand, jeg skal have nu. Og tiden er kommet til, at det er det, der skal ske. Fordi jeg sidder her med et ur, som jeg godt kunne tænke mig at møde. Den mand, der køber det her ur. Fordi den mand, der køber det her ur, har et enormt håndled. Han har en vild stil. Han har helt sikkert penge nok, for det er ikke et billigt ur. Han har helt sikkert også smag for biler. Det er ikke sikkert, at han er min type som sådan, og jeg vil sige, at min type er oftest en kvinde. Faktisk altid en kvinde. Men nu har jeg taget læderskjorte på, og jeg klapper den sådan lidt ned, fordi nu må det godt blive lidt vildt. Her sidder jeg med et Breitling fra Bentley på 49 mm. Med en detaljegrad, der er helt vanvittig. En detaljegrad, hvor jeg bliver ved med at opdage nye ting, jo mere jeg lader lyset reflektere i glasset her, eller det gør det jo ikke engang, fordi det er jo anti-reflective. Og hvad hedder det, rotoren hernede, som er et Bentley hjul og alt det der. Det er designet tilbage i 2002, dengang Bentley bad Breitling om at designe et ur til deres dashboard i deres nye Bentley Continental GT. En af de smukkeste biler nogensinde lavet. Også et overflødighedsord af detaljer og lækre syninger og læderdetaljer og stål og alt muligt. Der er ikke noget i en Bentley, man kan røre ved, der ikke er lækkert. Og så sidder der sådan en Breitling-ur lige midt i det hele. Lavet af Breitling for Bentley. Man behøver ikke have råd til Bentley for at få uret. Men hvis man kun har råd til uret, kan man ikke få Bentley'en. Det er lidt et paradoks. Omvendt vil jeg sige, hvis jeg havde rigtig, rigtig mange penge, kunne det have været et sjovt ur at have. Men det har jeg ikke, så det ville slet ikke være et ur for mig. For der er så mange, jeg hellere vil have. Men omvendt, hvis jeg var hertebred, havde en vild stil. En stil, som er så fotogen, og som man til enhver tid vil vende sig om at kigge efter. Så kunne det her godt være noget. Men jeg bliver aldrig den type. Jeg bliver aldrig hertebred. Men hvis nu der sidder en derude og køber det her ur, så lover jeg, at jeg kommer og leverer uret. Selvfølgelig, hvis det er inden for rimelig geografisk afstand. Men hele Danmark gælder. Jeg kommer og afleverer uret. Jeg kommer og laver en film sammen med Kasper, der filmer og gør ved. Og så skal vi snakke stil. Så skal vi snakke lir. Så skal vi snakke detaljer. Og så bliver det vildt. Det her, det var en kontaktannonce. Det her, jeg håber, vi ses. Ciao.